Ja, vi byder da også på sol herhjemme. Det er i hvert fald opklaring her, der breder sig ind over det sydøstlige del af Fyn, over mod den sydlige halvdel af Sjælland, faktisk op over hovedstadsområdet og så ned mod Lolland Falster. Men i resten af landet, der står den på skyer endnu, og det er så også lidt mere fugtig luft, der ligger over Jylland, der er i hvert fald mere diset. Og den her fugtige luft, den trækker også længere over mod øst her i løbet af i nat, hvor der sådan lokalt kan komme en opklaring, men overvejende skydevejr med tåge, som sagt, og så temperaturer omkring frysepunktet op mod en +3 grader. Og så sker der jo så noget nyt i morgen. Det hænger sammen med koldfronten her. Den skal passere os, og når den gør det, så får vi så den her noget koldere luft ned over os. Så i morgen, der står den på skyer en god del af dagen. Det er først sidst på dagen, at vi forventer, at koldfronten her den så slår ned over landet, og det betyder så, at det nok kun er den allernordligste del af landet, der så lige får lidt at se til solen. I takt med, at koldfronten den nærmer sig, så får vi også efterhånden vinden over i sådan mere nordlig hjørne. Og så er det så, vi ligger op til, at det bliver koldere, men det er så først, når vi kommer hen omkring torsdagen. Så indtil da, så er det altså mildt endnu med temperaturer omkring de her 5-6-7 grader morgendagen.